Jeg er lige i Istanbul, nede ved, jeg er nede ved en leverandør, Realcom, en af vores største leverandører, og har været nede og tjekke produktion og udvikle nogle varer osv. Jeg hedder Ken Bendelsen, og jeg er Strategic Sourcing Manager ved Only Denim House. Mit arbejde i forhold til at nørde er selvfølgelig ikke i Danmark, men foregår i Italien eller i Tyrkiet eller i Østen. This is really a good one, Yusuf. Hvor vi står på fabrikkerne for skabt noget nyt. Så det foregår sammen med andre mennesker. Når alt kommer til alt, så er vi mennesker, der handler med mennesker. Og det er det, der skaber magien i sidste ende. Jeg kan godt lide det her nørdede del af produktet. Der er så mange aspekter på denim, som for mange bare et par jeans. Men denim, der skal du arbejde med fibre, vævninger, indfarvninger og selvfølgelig også den måde, du kreerer fittings på, og også hvordan du vasker varen. Og så på den måde er det sådan et produkt, der åbner sig, jo klogere du bliver. Altså i mit liv, der er der denim, og så er der selvfølgelig familie. Det er faktisk farjobbet. Det er vel egentlig det, jeg hjælper allermest med, når I rider. Det er at fjerne lort. Men ved du hvad, bare man er en lortefar på den måde, så er det også okay. Den kontrast mellem arbejdslivet, der foregår i hele verden i virkeligheden, og vores lille gård, det hyggelige familieliv, er egentlig noget, jeg værdsætter ret meget. Det der med, at vi kan det her med at få ro på, men stadigvæk være dedikeret til det, jeg gør. Jeg er så heldig stillet, at jeg har en masse gode kollegaer omkring mig. Og det samarbejde, som vi har i dagligdagen på kryds og tværs i forhold til hardcore designkompetencer, konstruktionskompetencer, indkøb, produktnørderi på metervareniveau. De her aspekter, det er det, som det, der får tandhjulet til at køre endnu skarpere og løfte os til et højere produktniveau. Og i sidste ende et højere forretningsniveau, for jo bedre produkter vi formår at skabe, jo bedre forretningen leverer vi også i sidste ende. Og vi er drevet af forretning og det gode jyske købmandskab. Det, jeg elsker ved at være ved Only, det er, at i virkeligheden er Only min egen virksomhed. Når jeg eller en fra teamet træffer store eller små beslutninger, så bliver det altid kompromisløst, fordi vi betragter Only som vores egen, og det gør det meget, meget unikt. Og når alt kommer til alt, så har vi det i virkeligheden bare sjovt sammen.